Hej alle sammen, velkommen til Den Sure Flodhest. I dag skal vi spille et nyt spil, som jeg ikke kan huske, hvad hedder, men er fint, forhåbentlig. Og jeg ved ikke, om I kan lide det, men jeg synes, det er sådan lidt mærkeligt. Sjovt, hallo! Og prøv lige at se det her. Se bilen. Den er jo syg, mand. Den drejer sygt. Og man må åbenbart kun køre 20 her. Altså så hurtigt her. Men så hurtigt kan jeg komme ud og køre. Jeg skal køre hurtigere. Men jeg har lige skaffet 2 nye biler. En ny bil. 2 nye biler, mens jeg har været væk. Så derfor skal vi prøve den første. Og den ser sgu hurtigt ud. Den må da køre mindst 200. Og vi kommer også til at spille en anden politispil i en anden eller en anden video. Altså det her, det bliver bare politispil 1. Så ser vi, om vi kan finde nogle flere sjove spil. Men I kan anbefale nogle spil, hvis I har lyst til at vise nogle spil. Og hvis I har lyst til, at jeg skal spille nogle spil. Fordi det kan jeg helt. Kan jeg køre på vandet? Jeg tror, jeg skal op på vandet. Sådan. Og nu kommer der også en reklame. Reklame! Det kan jeg ikke. Jeg elsker reklame. Okay. Jeg elsker de reklame. Land. Sådan. Boom. Jeg går nu god til at køre. Jeg er verdensmester. Men det er slemt svært at køre. Det er spillet. Jeg ved ikke, om jeg kunne på 60 her. Holy! Slap nu af. Wait. Hvor tager vi så hen? Vi kan bare et eller andet sted hen. Og der skal fart på. Vi skal ikke være på udrykning. Så her, pas nu på. Det er jo politiet udrykning. Er du død, eller hvad? Ej, det er så højt, det her. Det er sygt højt. Det kan jeg også lige sange ud, så mange ting. Nej, det her. Okay, er vi glade? Okay, det er sygt. Det er sygt, min bil, den springer i luften. Der var den. Den så jeg ikke derfor. Skal vi lige se vores bil? Nej, tag nu det der alarm væk. Okay, lad os lige få repareret. Men det var sådan den her bil. Vi tager lige den her. Det er nogle fede politibiler. Okay, den her. 5 blå. Hvordan får man 5 blå? Hvordan får man 5 blå? Jeg har virkelig ingen idé. Den her, den er fed. Men den er også det der problem. Og acceleration, den skulle være så høj på den her. Olé! Den har fart på den her. Men vi køber mig i venstre side. Min mission er, det er at finde en politibil. Og det skal være med stil. Holy! Det der. Det er sygt, man. Poli. Pas dog på! Politiet i udrykning. Okay, det der. Det slap nu af, mand. Brems dog, idiot. Okay. Nej, en reklame igen. Ja, han sidder i vores bil. Han er blevet hentet af en truck. Godt. Okay. Vores station. Okay. Lad
os bare gå rundt og lede efter en station. Forhåbentlig så er der en. Og vi tager lige udrykning på. Oj! Så. Vi skal finde stationen. Det var småt. Og en politibil. Vi er i udrykning, vi må køre så hurtigt som vi vil. Wow! Så lige det der. Øj. Jeg tror ikke det er heroppe. Men lad os bare prøve at hoppe. Øj. Øj, hvor er vi henne? Det går nok ikke herhen. Jeg skal bare finde en station. Der er en der. Ej, det går langsomt det her. Ej, dens acceleration. Jeg tror den var syg. Ej, den kører langsomt. Sådan. Så kører vi. Nu er der fart på. Ja, det der, det er sådan lidt ligeglad med. Den der barrikade. Men vi er jo politiet ude. Nej, gør du klar til at hoppe mere? Eller gør jeg klar til at hoppe mere? Ja, men. Der er fart på. Der er rigtig meget fart på. Jeg skal bare finde den. Det kunne være den der. Okay, så er der en reklame med. Så lige en bil der. Ej, det der, det larmer sygt meget. Okay, jeg tænker bare på en skole. Og så kommer det til at irritere alle sammen. Konstant. Og det må være en lille smule irriterende bare at høre på sådan en lyd. Bestemt. Jeg synes i hvert fald, det er en lille smule irriterende. Der er ikke nogen lige nu. Hvad? Men stadigvæk vil I gerne have FIFA igen. Og I kan også anbefale nogle spil. Jeg lavede en FIFA-video i går. Blue Package. Jeg får en Blue Package. Det hedder jeg ikke regne med. Det ligner det normalt. Underligt nok. Og en green package. Der er forskellige farver. Han går i den forkerte side. Det er lige den forkerte side. Der var det lige også despawn. Perfekt. Det er også green package. Det er lidt mærkeligt, sådan. Skal de få, det er bare en package. Holy! Okay, det der. Vi får lige tilkaldt en towtruck og får ham en hold ses. Og vi er tilbage. Vi har hentet en towtruck. Prøv lige se til højre og til venstre. Det er bare, de flyver. De har overhovedet ikke et kørekort eller noget. Vi tager ind i den her. Det er butikken. Jeg elsker bare det her reklame, at det er skide. Wow! Hvor kan politistationen overhovedet være?
Det er ikke en politibil, det der. Det tager vi overrykning på. Wow. Og forresten, det er Android-spil, jeg leder efter. Ui, nu klæder der sig ud på mig. Det er godt. Ui, det var en blå, var det ikke? Var det ikke en blå? Var det ikke en blå? Hvad det var en grøn? Det var en blå. Vi samler dem i hvert fald, fordi så vi får nye biler. Er du klar? Hammer! Wow. Nå, der kan vi ikke komme hen. Vi skal lige finde en station. Vi skal have en hurtigere bil end det her. Hvordan får man en hurtigere bil? Yeah, I know it. 100 kilometer. 100 kilometer. Okay, 100 kilometer. Så skal det køres. Og jeg tænker også, vi gør det off-cam. Men ja, tak fordi I gav med på den her fantastisk gode video. Ha' en god dag. Den sure flodhest siger farvel.